Hej. Målgrupper. Utrolig vigtigt og rigtig, rigtig svært at administrere. Det er nu ikke, fordi det er så vigtigt eller så svært at sætte sig ned og sige, hvem er min målgruppe som sådan. Det har man måske meget god idé om i starten. Men at holde fast i den og blive ved med at være relevant for den, det er simpelthen så uhyggeligt svært. Jeg vil give to eksempler. Det ene, Kongehuset, kommer om lidt. Og det andet, det er Adineo. Mit regnskabsbog, eller vores regnskabsprogram her. Vi er meget veldefineret på Dineo. Vi ved, at det er små selvstændige, og så er det dem, der sælger timer. Det vil sige, at alle dem, der kommer og siger, ah, Dineo, hvorfor laver I ikke lagerstyring? Det skal bare være en lille tælleting, som gør tæller lager, osv. osv. Jamen, nej. Det vil ikke være et kæmpe stort stykke arbejde, men det er simpelthen ikke vores målgruppe, og det vil gøre vores produkt mere komplekst. Det samme med dem, der siger, vi kunne ikke lave et API til webshops og sådan noget. Jo, det kunne vi sagtens gøre, men vi gør det ikke, fordi store webshops er ikke vores målgruppe. Hver gang vi går uden for vores målgruppe, bliver vi mindre relevant for vores målgruppe. Det kan godt være, at vi kan hente, en halv million kroner ind i omsætning på webshops, der ligger derude. Men så taber jeg måske 3 millioner kroner i omsætning på de kunder, jeg har i dag, som så finder en mere relevant leverandør. Så det er meget, meget vigtigt, at man holder fast i sin målgruppe og tager nogle hårde beslutninger, er god til at sige nej, når man begynder at forflade sin målgruppe. Et andet eksempel, jeg kom til at tænke på, som jeg mener virkelig er i krise og gør det helt forkert i øjeblikket, det er Kongehuset. Se, hvorfor har vi egentlig en dronning i dag, og prinser og alle mulige andre ting? Altså, det er selvfølgelig en historisk ting, noget vi har arvet fra vores forfædre og alt det andet her. Men i dag kan man sige, hvilken funktion har de? Altså rent politisk, rent indflydelsesmæssigt osv. har de jo nul at skulle have sagt. Grunden til, kan man sige, at vi i dag har det, det er jo tradition, det er historie, men også fordi de har en effekt, kan man sige. På en eller anden måde, så er de jo et underholdningselement, et samlingselement. Så underholdning i, at altså, hvis der ikke er noget kongehus, så er der ikke noget at se og høre billedbladet mere eller mindre. Ikke? Og der er rigtig mange mennesker, gamle som unge, som er royalister og synes, det smad og spændende, og høre om, hvor prins Joachim nu skal på ferie, og så videre, så videre. Og så er der også alle dem, der godt kan lide en skandale i ny og næ, og alle dem, der elsker at have kongehus, og så videre. Det hele taget er der en helt stor, underholdningsværdi i det. Så er der den sociale sammenhængskraft, dronningens nytårstale, og alle de der forskellige ting, hun kommer med, klipper snore over her og der, og så videre, sejler rundt med kongeskibet, og så videre. Og det er jo en sammenhængskraft, altså ligesom juleaften, eller landskampe osv. Det tror jeg faktisk er en vigtig ting i det danske samfund, at vi også har dem som rollemodeller. Og så er der den med, at drømmen, altså det, at de bor på paladser, kører store biler og uopnåelige, lidt guddommelige på den ene eller anden måde, det er også en meget vigtig del af det. Og så er der den sidste ting, ikke? Og det er en meget, meget væsentlig ting i dag, det er jo hele turismetingen, ikke? Hvor at, der er folk, der tager til Danmark for at se verdens ældste kongefamilie, se Amalienborg, se vagtskiftet og alle de ting, der er omkring det. Og så er der selvfølgelig helt den del, hvor kongefamilien tager med dansk erhvervsliv ud i verden og hjælper dem med at sparke døre ind osv. Så kongefamilien har i det hele taget en meget stor funktion på sin vis. Men jeg mener faktisk, at de er ved at spille den af hænde i øjeblikket. Jeg er bange for, at der ikke er noget kongehus om 25-50 år. Og når jeg er bange for, så er det faktisk fordi, jeg er ikke royal i den forstand, at jeg følger dem i valg, hvad de gør, for det interesserer mig faktisk ikke. Men jeg mener, at de har en vigtig funktion i kvæg, det jeg lige har siddet og fortalt om. Problemet er nu, at jeg tror, at kongefamilien lytter for meget til den danske befolkning. Der er utrolig mange mennesker i Danmark, de bruger for mange penge, og de er ekstravagante, og se nu, hvad de gør der, osv. osv. Og alt det der smitter af på kongehuset. Heldigvis ikke på prins Henrik, som jeg mener, altså dronning Margrethe og prins Henrik, det er de seje i kongehuset. Altså, de lever the life, altså ikke fede prins Henrik, der drikker vin og digter og skyder kronhjorte og altså er ekscentrisk på alle mulige ledere og kanter. Altså han skulle være kongen, og jeg mener det af hele mit hjerte. Han er en fucking fed konge. Altså han ville være en fucking fed konge. Jamen han er vinslot og det hele taget sådan en type, hvor man siger, det er sgu da en rigtig konge, det der, ikke? Altså, som er dybt ekscentrisk og lever et liv i prompt og pragt, ikke? Og er dis med folk og så videre. Men samtidig er lun, og når man hører, hvad hans venner siger om ham, så er han faktisk en rigtig rar mand. Dronning Margrethe også har format, ikke? Altså, hendes sprog er meget korrekt. Hun er kunstner, hun er meget vidende omkring ting, altså kan debattere hvad
som helst. Ryger cigaretter, selvom det irriterer for, hvad rager det hende? Det er hende, der er fucking dronning og så videre. Lever på et slot og kører rundt i Rolls Royce og vinker lidt til folket på sin fødselsdag og sådan noget. Altså, helt uopnåelig i sit eget elfenbenstårn. Men afkommet, I'm sorry, altså. Sådan en prins, jeg gider ikke bo på et slot i Sønderjylland, det er så kedeligt, mand, der er ingen fester og sådan noget, mand. Og så flytter I fucking parcelhus i Nordsjælland, ikke, altså. Og den anden, ikke, afleverer sin egen børn i skolen og kører en fucking golf, altså. Og de kæmper nærmest om at være almindelige og kedelige, altså. Det er ligesom om, at det bliver sådan en form for, ej, vi skal være ligesom den danske befolkning for at blende ind, deltage sådan i, du ved, nu vil jeg også ud og gøre noget godt og sidde noget sport, halløj her, og nu vil jeg det ene og det andet, så I'm sorry, der er altså ikke nogen, der gider rejse fra USA til Danmark for at se en eller anden helt almindelig mand komme ud af et fucking parcelhus, sætte sig ind i en golf og køre sine rådne unger ned i skolen. Det er der ikke nogen, der gider at se. Så har man lyttet for meget til målgruppen, og det skal man bare ikke. Fokusgrupper og lytte til målgruppen, det, altså, man kan lytte, men man skal filtrere, og så skal man være tro mod sine kerneværdier, og kerneværdien i et kongehus er fandme at man er uopnåelig, og man sidder i et glastårn, man laver ekstravagante ting, man laver skandaler, man sidder i Rolls Royce, hvis man endelig skulle køre sine børn i skolen, så er der kraftedme en hestevogn med et 8-spand foran, hvor man bare med sådan en hyppe der, og så sidder man fandme derinde, ikke? Og så sidder man og drikker cognac, ikke? Mens der sidder en kusk og pisker løs, og så ned ad Strandvejen på fuld skrald, ikke? Og så afleverer man børn, eller en Rolls Royce, man lige kører op, og så vifter man lidt til unger der et eller andet sted. Og du tror måske, at det er ironisk, men det er det faktisk ikke. Jeg mener, at den nye generation af kongehuset er blevet alt for røvkedelig og alt for almindelig. Og i det øjeblik bliver røvkedelig og for almindelig, så er der ikke nogen, der gider have, de klipper snore over nogen steder. Så er der ikke nogen, der gider at åbne døren for dem, eller for dansk erhvervsliv på grund af dem i udlandet. Der er ingen turister, der gider at komme til landet. Der er sgu da ikke nogen, der gider at sidde og læse billedblad og se og høre, for at høre om prins Joachim nu har kørt sin rådne unge i sin golf ud til skole, eller hvad det er, der sker. Nej, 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 nej. Så pas på din fucking målgruppe i din virksomhed. Hvis du begynder at lytte for meget til pøbelen derude på, hvad det er, du skal, så bliver du så flad, så du er ligegyldig. Så hvis du gør ligesom kongehuset, så er din virksomhed nok heller ikke i live særlig meget længere. Ha' det godt.